Hej, vi vil gerne lave et bevis for differentiationen af x i anden. Og før vi begynder at bevise differentiationen af x i anden ved hjælp af tretrinsreglen, vil vi så vise jer grafen over x i anden. Og da vi skal bruge to punkter derfra for at kunne opskrive sekanthandlingen. Og først og fremmest skal vi bruge x0, fx0. Og så skal vi bruge x0 plus h, fx. Og vi vil dermed også gerne oplyse, at h det er så afstanden mellem de to punkter. Og nu går vi ned og begynder på vores tretrinsregel. Og første trin det er så vores opskrivning af sekanthandlingen, som vi ser her. Og det er fx0 plus h minus fx0 divideret med x0 plus h minus x0. Og vi kan så se, når vi kigger på formlen, at vores x0 vil så gå ud med minus x0, og så skal der dermed kun divideres med h, som vi ser hernede i anden trin. Og det hernede i dette trin, at vi ligesom vil eliminere vores f, ved at gøre brug af funktionen er lig x i anden. Så her sætter vi først x0 plus h i anden minus x0 i anden. Divideret med h. Og så får vi så x0 i anden plus h i anden plus 2x0 h minus x0 i anden divideret med h. Men her kan vi så dermed også se, at vores 2x0 i anden går med minus x0 i anden. Så vi ender med at få a lige med h i anden plus 2x0 h divideret med h. Det vi så nu vil gøre, er, at vi vil dividere med h op i tælleren, og så får vi dermed a lige med h plus 2x0. Og så har vi vores tredje trin, og det er ligesom her, vi gerne vil finde ud af vores grænseværdi. Og ved at finde ud af vores grænseværdi, vil vi så lade h gå mod 0. Og når vi lader h gå mod 0, så forsvinder vores h, og vi får dette tilbage. Og det er a lige med 2 gange x0. Og nu har vi dermed bevist differentiationen af x i anden.